De føder dig. Er I klar? Oh, nej, det mener jeg. Tak. Offer. I dag er alle guldene samlet i sommerhus, og i dag der skal vi altså lave noget rigtig, rigtig sjovt, fordi at vi skal lave kager. Det kan jeg godt lide. Og vi skal altså ikke bare lave kager, vi skal altså lave det på en helt speciel måde. Vi bliver altså delt i to hold, hvor der er tre på hver hold. Man får et handicap, så den ene på holdet kommer til at være døv, den anden på holdet kommer til at være blind, og den tredje på holdet kommer til at være stum. Så gælder det altså om at få de her tre personer til at få lavet den bedste kage. Og hvis I gerne vil have flere videoer med gutterne her på kanalen, så husk at smide et kæmpe stort like, og glem ikke at gå ned og subscribe. Det vil gøre os rigtig, rigtig glade. Jeg kommer ikke til at være med i den her video. Jeg er game master, så det er mig, der kommer til at styre tingene bag kameraet. Hold nummer 1, det er Jeppe, Benja og Drøjer. Hold nummer 2, det er Mads, Elias og Tobi! Nu kommer du lidt, jo! Fuck, vi er lige perfekt! Jeg har skrevet nogle masse sædler med nogle forskellige kager ned i den her lille skål her, så trækker guldene tilfældig en. Tobi trækker... Banankage! Yeah! Banankage! Drømmekage! Nu skal jeg så bare til at bage, så lad os komme i gang. Skriv ned her i kommentarfeltet, hvad for en kage er din yndlings. Lad os bare gøre det! Lige præcis. Lad os gøre det. Godt, boys, vi skal slutte. Hvem er jeg, som er døv, blind og stum, og det er helt op til jer. Åh, det var rart, ikke? Skal lige tænke her, Jeg vil gerne være blind. Godt, jeg kan snakke. Du tager den der. Du tager hørevarmen. Må jeg ikke sige noget? Du må ikke sige noget. Du må bare ikke høre noget. Er der nogen, der har lyst til noget af det? Jeg vil sygt gerne være døv. Hvad vil du gerne være? Sådan, vi kan godt tage noget. Jeg magter ikke at være døv. Så det vil sige, at jeg kan på ubestemt tid undgå at høre ham. Ja, præcis. Du skal fatte noget. Tag dem lige af. Så er jeg stum. Så er jeg blind. Så er vi klar. Så kom nu lidt. Okay, så du bliver stum, jeg bliver blind, og du mister hørelsen. Vil du ikke lige vaske dine fingre? Ja. Det er fordi han... Og det kommer fra Tobi. Ja, så skal jeg jo lige få mig. Jeg kan ikke høre, hvad han kan ikke se noget. Er drengen, får mig lige derhen. Er vi begyndt? Nej, det er ikke. Han kan ikke høre en skid, jo. Tobi, mand, det er Brøndby-svin. Altså, I kører, drengen, I kører. Hallo, jeg spørger, vi er i gang. Kan du ikke nok? Jeg kan høre nu. Ja. Vi er i gang. Skal ham det snakke så højt? Ja, hvad skal jeg gøre? Kom, Tobi, hvad skal jeg gøre? Drømme kan jeg også. Rører, tag fire af. Sige, hvor jeg er. Jeg må ikke røre dig, jo. De skal op i skål. De skal knække dem ud. Ja, det er fint. Giv mig en skål, mand. Den okay, du skal tage piskeriset, som er lige frem og så til højre. Så står jeg med et piskeris her. Hvad skal jeg piske? Kom så. Så skal du tage noget æg. Ja, ja. Det var smukt, det der, faktisk. Ja, ja. Længere op. Nej, nu tager vi fra siden. Der! Yes! Skal han knække æggene? Ja, hvor er det der. Til højre. Højre skråt. Yes, der har du en skål. Så knækker du æggene. Jeg finder ikke noget papir, for det må jeg ikke. Jeg skal æde lortet bagefter. Jamen, er der skaller i? Ja. Er der skaller i? Ja. To mere, ja. Er der skaller i? Ja. Han må ikke sige. Var det tre? Det er godt. Jeg har to tre, jeg er med. Tre æg. Så et til. Et til. Hvad? Skal jeg bruge? Nej, ikke tre. Lad være! Ikke tre. Skal jeg bruge tre? Nej. Var to fint? Perfekt. Der er tre æg dernede jo. Elias. Ja, hvor mange skal jeg bruge? Skal jeg bruge tre æg, eller skal jeg bruge fire æg? Nu tager jeg Benjas sukker til dig. Og den der sukker, den skal du tage med hånden. Med hånden? Du skal tre fingerspidser med sukker. Hvor er... Tre deciliter med sukker. Jeg er nødt til lige at vaske hænder. Jeg er fucking meget æg. Tre af dem der. En af dem. Giv mig lige... Hvor er vasken? Hjælp ham. Ja, hvad drømme? Hvad siger du? Jeg skal vaske fingre. Ja, du går med fingre. Nu skal du have fat i noget sukker, men vil du lige skubbe æggen lidt længere væk, så du har plads? Ja. Ikke lidt længere, lidt længere, lidt længere, lidt længere end det, lidt længere. Ja, det er fint. Hvad fuck? Perfekt. Sukker. Der er flere æg i. Vi skal ikke bruge flere æg, vel? Sukker. Deciliter. Vi skal bare lave kunstigt, ikke? 3 deciliter. 3,5. Du har sukker der. Den skal du have op i en deciliter, tror jeg. Og du skal have 3 af dem. 3,5 af... Sukker, du har fat i sukkeret. Ja, du skal bruge deciliter-målet. Det finder du lige ved siden af din hånd. Jeg har 2 deciliter. Yes. Ned. Ja. Jeg siger stop, når du skal stoppe. Bare kør. Giv mig deciliteren her. Ja, ja. Her. 3, ja, ja. Hæv. Altså, okay. Hold lige pause. Altså sådan der, at det kun er drøjer, der må gøre det. Ja, skide godt. Du har en nu, du skal have 2,5 mere. Du skal have 2,5 mere. Ja, det er skide godt. Ja. Jeg skal kigge det, ja. Og stop. Ja, så finder du lige skålen. Den er... Nej. Og så hen. Bare hen. Yes, man. Det går du lige i gang til. En halv eller to? Ja, du siger ikke mere. Du siger ikke mere sukker. Du, nej.
Jo, du skal have en halv dæse med sukker. Du har lige gjort to, så du mangler halvanden. Ja, så det er det skide godt. Men du skal bare kigge på sukkeren først. Jeg er bare blevet. Og jeg er... Nej. Der. Lige der. Yes. Okay, du skal have piskeris til venstre her. Ja, dernede. Ja, tag det, og så skal du bare røre ned i skålen. Bare rør dig, det skider. Jeg prøver lige at finde ud af, hvad Brinker siger til mig her. Det er varmt. Du skal bare røre rigtig meget, siger han. Lad være med at røre ved noget. Du skal have noget vaniljesukker i. Det er skide godt. Du finder lige vaniljesukkeren. Den er ved din venstre hånd. Og der, ja, der har du vanilje. Og så skal du bruge en teske. Lidt til højre. Og så tilbage. Så, ja. Yes. Du skal have mælk og smør. Og det skal du smøre varme. Du skal overleje min pande nu, bros. To teske. Ja, det er fint det der. Nej, ja. Skålen er der. Det er rigtigt. Nej. Hvad er det næste, jeg skal? Jeg kan. Hvad? Du skal have mælk og smør. Og så skal jeg have to mælk. Op i her. Vent. Stop. Foran skålen. Der er sådan en decimal. Foran skålen. Lidt mere. Der. Ja, præcis. Yes, og så fjerner du lige den, du har i højre hånd, så du kan hælde den ned i. Yes. Ja, nu med det. Og så tag lidt. Ikke så meget. Bare lidt. Ja, det er fint. Det er godt. Ja. Jo. Bare væk med det. Var det godt, eller hvad? Var det fint? Væk. Skal jeg have mere? Sæt den. Nej, ikke mere! Du skal måle den med sølvbæret, så tag to mælk med sølvbæret. Nej, ikke sølvbæret. Åh, kæft, det snakker meget. Skal du hælde den mælk op i den store? Ja, lige præcis. Du ved, hvad jeg mener. Ja, lidt mere. Der! Sådan der. Ja, ej, du var forkert. Ja, vi kører på det fint. Jeg var sikker en halv. Det er så godt. Vi kører bare en hel nu. Ja, og så sigt lige ordentligt den her gang. Du rammer ikke mig! Nu skal du have smør. Ja. Du skal have 50 gram. Så vil jeg gerne snart have ud af Mads, hvad der skal ske. Ja. Skal vi have noget ved, Mikkel? 70, 80, 90, 100, 110, 120, 125 gram. 125 gram. Der er det så godt. Okay, og du skal skære igennem. Du har kun skåret hold endnu. Du har kun skåret hold med smøren nu. Du skal skære hele smøren. Gæt det. Hvordan fuck forklarer jeg, hvad der foregår? Jamen, ja, du ved det. Okay, ja, skide godt. Længere ned. Ja. Okay, ja. Det er skide godt. Hvor er vi decilitermålet? Hvorfor det? Okay, fordi 1 decilitermål, det er 100 gram. 2 decilitermål er 100 gram. Er 1000. Lad os bruge vægten. Vi bruger vægten. Nå, det var bare gram. Det var 125 gram. Hvad fanden okay. Sker der lige nu? Så skal du bruge decilitermålet. Wow, du er dårlig til at sætte. Det skal i mikroven. Du skal slå for mikroven. Vi kommer her over. Ja, så følger du op med mig. Jamen, det begynder at kunne stemme. Den er lige noget foran der, hvor du hælder. Ja. lige en gang til. Ja, det er meget godt. Og så skal vi finde skålen. Yes, ned i skålen med det. Fuck, hvor er du god, mand. Dem skal vi have en til. Nej, du rammer ikke. Ja, nej. Længere til venstre. Okay, ja. Mærk på lillefingeren, for det må ikke være... der er en gaffel på bordet. Nå, det gjorde du så alligevel. Den er der. Vi er der. Hvad skal I gøre? Han snakker bare. Mod kameraet. Hvad er det, du der? Længere mod kameraet, bro. Nej, ikke så langt. Lidt tilbage. Ja, prøv at hente der. Ja, lidt til højre. Nej, lidt tilbage mod dig selv. Og så lidt over mod Mads. Lidt mere mod Mads. Ja, vi ved, er det skide godt. Det er for perfekt. Top. Godt, nu skal vi have noget mel og noget bagpulver. Oj, hvor er det hårdt sådan der at gøre. Shit, mand. Ja, den skål der er til højre, og så lige frem. Der lige præcis, den tager du. Dropper kommer, hold lige kæft. Ja, bagpulver. Det skal vi jo bare stege noget i. Vi skal sigte. Vi skal sigte mel. Der er en skål lige her med en vægt. Lige der, ja lige præcis. Oj, det er stærkt, det er shit, mand! Hvad så? Godt, skal du have teske? Den er noget for din venstre hånd. Jeg kan ikke pege, hvorfor peger jeg? Ikke særlig meget, fordi det er ulækkert, hvis der kommer for meget. Ah, der er lidt, ja, lidt mere ryste. Yes, det skal vi godt. Og... Det er slemmo. Hvor er det henne? Det er slemmo. Det er til venstre, lige fremme her. Der peger, du kan ikke ja, se. Ja, hvor henne? Venstre. Der! Ja. Nej, vent. Ja. Benja, han stresser helt sindssygt nu. Start helt forfra, i stress. Vi skal have det væk. Hvor er Sige? Hvor er Jeppe? Ja, du ramte ikke. Gør det lige igen, og så vender du lige til jer. Ikke så meget. Øj, nu rører jeg ned i skålen. Ikke så meget. Og så ned i skålen. Lidt længere frem. Og så dropper du. Ja, yes, smart. Lidt mere til venstre. Altså, Jeppe er så dårlig til at forklare. Jeg har lyst til at give mig. Du har lige sagt, vi skal... Sorry, du bliver nødt til at fatte noget. Han fatter ikke en skid. Jeg kigger på drøren og blind. Og så bro. Kigger du sådan her. Hey, snakker du! Bro, du siger, tag sigten. Jeg kan ikke se sigten.
Jeg kan ikke se nogen sind. Fuck, man. Okay. Det her kommer måske en lille smule pludseligt, men vi har simpelthen valgt at dele den her video op i to. Det er simpelthen fordi, der var simpelthen så meget content i det her, så der kunne sagtens fungere som to videoer. Derfor vil vi gerne trække spændingen lidt, så viser jeg del 2. Den kommer op om et par dage, så hold øje med kanalen her. Subscribe, hvis du ikke gør det nu, så får du en notifikation, når part 2 kommer op. Jeg lover jer, at den bliver mindst lige så grinere som part 1'eren her. Hvis du godt kunne lide part 1, giv den kæmpe stor fedt like, og så hold øje med kanalen, der kommer op inden så længe. Og så ses vi altså bare i næste video.